Hvor du skal bakke 50 meter. Gør med! Akgearet går i stykker. Godt, Jim. Det bliver blå for. Jeg er nødt til at få bakvækst. Væske. De skal ikke komme her en tid. Hvorfor ikke? Hvis jeg vil være høj, så vil jeg være høj. Men ja, det kan også godt være, at han har misset den, ikke? Der skal altså en markskaderapport til her. Ja. Det er ikke godt. Det er snart dyrehavet med veteran. Er det fedt, du ikke kan svare tilbage? Hold din kæft. Yes. For langt! Fly kommer ind fra nordøst. Alt ser nedkæmpet ud dernede på fodboldbanen. Jeg har ikke særlig bedre. Og Team 1, I har nordvestlig ende af byen og side af byen. Og Team 2, vi har sydøstlig. Roger. Jo, klar. Team 2 sikre. Spring vest. Team 2 springer. Team 1 springer. Op bag rød. Springer. Føling syd. Ja, lige her, Maja. Fejl. Har det? Maja, syd. Direkte syd her mellem husene. Syd. Ja, har det. Fuck, det er godt skud, dreng. Team 1, det sidder der på hjørnet. Team 2, vi springer hen til bygningen. Står røde bygning i syd. Røde pres venstre om den bygning, vi står op af. Der er sandsikker over i sydøst. I port. Sikker. Pas på mig. Modtaget Lunde. Jo. RPG. RPG, skud sydlig retning. Let's go. Hop. Tiger. Lige foran. Jeg er ramt. Ja, Peter, knæk. Granat, Team 2, granat. Han er nede. Op og knækker. Skal jeg give ham en granat eller hvad? Ja, gør det. Granat ud. Lige nede langs her. 3:25. Ja, en nedkæmpet i hvert fald. Nej, ikke mere. Godt lavet. En mere højre. Kommer nu. Der. Godt lavet. Copy. Civil. There's 20 civilians. Oh shit. Suicide bomber ned igen. Copy, 2-1 markeret i samme RDM compound. Låne er nede. Han er nedkæmpet. Peter, I rykker under egen dækning.